Jeg har ikke budt ind med noget præcist endnu, fordi vi skal kigge på,
hvordan konstellationen ser ud, og også hvad det er for nogle ønsker, at oppositionen har, fordi vi er meget indstillet på, at vi skal have etableret et samarbejde, som Kurt siger, ja, så vi kommer godt ud af startholderne. God. Er det en formandspost til oppositionen, sådan jeg hører? Det er i hvert fald. Ja. Yes. Er det, det er simpelthen sporene, der skræmmer, eller de sidste 4 års manglende samarbejde? Nej, fordi jeg deler ikke helt den der vurdering af, at det samarbejde ikke har været der. Fordi det synes jeg faktisk, det har været i faser, og det har det også været om nogle store ting. Når man har talt om et mangel på samarbejde, så er det noget, der er kommet her inden for de sidste 3 måneder. Og mig i lyset af, at der er midterpartier, der har søgt en plads i forhold til at og sandsynliggøre, at de skulle være garanter for, at et samarbejde kunne finde sted. Men det er da klart, at hvis vi går ud med en konstituering, som ikke levner Venstre og Konservative plads i byrådet i forhold til indflydelse på udvalgsarbejde, og sådan, så har vi da selv lagt i kakkeloven til en rimelig kontant oppositionspolitik, og det ønsker vi ikke. Så må vi jo også sige, at ved sidste konstituering var vi faktisk 28, der stod bag konstitueringen. Og der blev der også taget hensyn til de ønsker, vi havde i forbindelse med besættelsen. Mm. Og det ønsker vi sådan set også at behandle oppositionen på selv samme måde. Vi har ikke noget ønske om at forstærke det indtryk, at det er rød stue mod blå stue. Vi vil tværtimod gerne bygge en bro, som skal blive et konstruktivt samarbejde i den nye kommunale bestyrelse. Hvor nu en viceborgmester sidder i økonomiudvalget gået ud fra, ikke? Det kunne man skulle forestille sig. Det var rigtig politisk svar. Selvfølgelig gør han det. Vi aftalte, det kunne jeg læse, den aftale, vi lavede. Men vi har jo en aftale, alle partier her i økonomiudvalget. Det har I jo aftalt, ja. Det står jeg også. Det behøver jo ikke at være. Nej, men det vil jo være naturligt, at viceborgmesteren sidder der. Ja, der er masser af, men kan vi sige, vi hen ad vejen? Ja, kunne vi sætte sammen op på det morgen? Det gør vi nemlig, ja. Klokken 15 mødes igen hernede. Ja, og så forhandler vi færdigt. Så forhandler vi videre, ja. Yes. Men det er også fordi, at der er brug for, at vi glæder os med hinanden og med mange folk, der har været med i en lang valgkamp, som vi jo synes er lykkedes faktisk, og det skal vi have. Godt. Jamen, tillykke til jer alle. Tak for det. Så. Okay.